Hej kære alle sammen. Tusind tak, fordi I kigger med. Mit navn er Lone Rasmussen, og jeg er stifter af Karmaklubben. Og jeg har fået Helle med her i aften, og vi sidder på Helles smukke, smukke altan og nyder sommervejret. Og Helle har været så sød at komme med. Helle, du har jo været inde i Karmaklubben, Københavns afdeling, ja. Og har været med nærmest lige så lang tid, jeg kan huske, tror jeg. Faktisk kun 3 år som frivillig. Ja, der var et lille år som været inde. Ja. Ja, men du passer... simpelthen så godt ind, og jeg vil takke dig for at tage den her tid til at gøre det, fordi det er vigtigt, at vi får flere frivillige ind i vores gruppe, og jeg kan se, hvor meget du stråler, og hvor glad du er for Karmaklubben, og hvis vi kan sprede det til så mange mennesker som muligt, så vil det være rigtig dejligt. Så det, der kommer til at ske her i aften, vi vil bestræbe os på at gøre det her så kort som overhovedet muligt, hvilket i sig selv er en udfordring med 2 meget talende damer. Og det, der kommer efter de 2 talende damer her, det er, at vi får besøg af Alex, og Alex, han er frivillig i den københavnske afdeling. Og det er jo sådan, at Karmaklubben har afdelinger i hele landet, og årsagen til, at det er københavnerne, der er repræsenteret i aften, det er, at jeg bor i København, og det er mig, der har telefonen, hvorpå den her video laves. Men det kunne have været et hvilket som helst andet sted i landet. Så, Helle. Nu går vi i gang. Helle. Ja. Ja. Vi har lavet os en lille liste, fordi vi har tænkt her på, hvis man nu skal være frivillig i Karmaklubben, hvordan kunne man tænke, altså, hvad skal man vide om Karmaklubben for at tage stilling for, om man vil være frivillig? Og det første, som vi har fået, det er det her med, skal man danse super godt for at være frivillig i Karmaklubben? Ja, og det skal man ikke. Det vigtigste, det er simpelthen at kigge på Lone. Man kan smile herfra og hertil, og man kan lide at tale med folk. Om du kan danse, pyt med det. Ja, og det er faktisk rigtigt, selvom Karmaklubben er en dansefest, så at det allervigtigste er faktisk, at man har lyst til at være med til at sætte rammerne om en fest, hvor danseglæden er det bærende element, vil jeg mene. Ja. Det skal være sådan, som Karma frivillig, så står vi jo selvfølgelig i indgangen, og de fleste har købt billet på forhånd, og hvis ikke de har det, der er ikke nogen, der skal gå hjem, så må de købe døren. Og det kan de gøre kontant eller MobilePay. Og så er det sådan, at i hvert fald, hvor vi er i København, der møder vi vores gæster med et kæmpe smil, og vi vil gerne have, at alle føler sig helt specielle, som var det en privat fest, du kom til, og vi bare har glædet os til at skulle forkæle dig. Og så spørger vi jo tit om det første gang, og vi er jo rigtig nysgerrige på, om man har været der før, og hvor man har hørt om det. Og så er det bare op og danse. Det er jo ligesom det, vi er kommet for. Men man skal ikke danse for at være gæster hos os. Men de frivillige, det er, at de skal stå i indgangen, og de skal, som sagt, ikke nødvendigvis kunne danse særlig godt, men de skal være imødekommende, de skal have mod på at snakke med folk, og du får en t-shirt på, som vi lige viser her. Da-da! Tutelut! Den tager sådan her ud, det er forsiden. Ja. Det er, kan man se det? Ja. Det er bagsiden. Og det handler om, det er simpelthen, at du har kærligheden til mennesker og musikken og dansen. Ja, det er det. Nu nævnte Helle lige det her omkring med at stå i døren. Det er jo sådan, at indimellem så har vi brug for lidt ekstra hjælp. Og det er ikke sådan noget med, at man skal hverken bygge en scene eller være med til at rydde en hel masse. Som regel så er alting klar, men det kan selvfølgelig være, at der lige er et eller andet praktisk, der skal hjælpes med. Ofte så skal der lige hænges nogle små, eller det skal der altid hænges nogle små plakater op. Det kunne være sådan noget af det her, som bliver hængt rundt i lokalet. Og så det er sådan nogle små ting i virkeligheden. Ja. Nå, Helle, så har vi fået en, det er, om man godt må være karmafrivillig, selvom man er gift. Altså, det skal man snakke med sin ægtefælle om. Og så vil jeg sige forhåbentlig, for ellers så tror jeg måske, man er gift, så man er forkert, hvis man ikke må være karmafrivillig. Altså, om du er gift eller single, det har jo ikke noget at sige. Og du binder dig heller ikke til et bestemt altså gange. Det her, det er frivilligt, så man skal gøre det, når man har tid og lyst. Og man skal også huske, det er jo ikke singlefester, vi har. Det er for alle mennesker. Ja, det er det. Hvad siger du? Det er dansefester. Det er dansefester. Det er dansefester. Alex, han er i aftens anledning vores soufflør. Det er det i teateret, når folk glemmer deres replikker, så sidder der og snakker. I får lov til Alex senere. Det kan jeg glæde jer til, Jørgen. Nå, det har, så skal vi have. Jo, så er der også en her, der siger, skal man have et vist alder eller køn? Skal man heller ikke. Nej. Altså, som sagt, så er det vigtigste, at du har ikke berøringsangst i forhold til at gå hen og invitere folk op og danse. Der er faktisk nogen, som er så mega seje,
det synes jeg personligt, at man er sej, hvis man tør gå alene ud. Ja. Og der står vi jo og ser, kommer folk alene, så spørger vi om, har I lyst til, at vi følger med op og lige viser jer rundt, og vi kan danse sammen. Og det er sådan, at selvom man måske kommer en større flok, eller man kommer alene, lige pludselig så danser alle bare sammen. Ja. Altså, det er lidt sådan en stor familiefest. Ja. Kan du huske, der var hende der i sidste weekend, hvor at veninden hun havde aflyst, og så kom hun alligevel selv? Hun kom alene, og det var lørdags, det var første gang, hun var der. Og så stod skønne Alex, som vi ser om lidt, han stod så i indgangen sammen med mig. Og hvor jeg spurgte hende, har du lyst til, at Alex følger dig op? Fordi det kan godt for nogen være angstprovokerende at skal gå alene ind blandt en flok mennesker. Ja. Og hun synes, det var rigtig hyggeligt at blive taget under armen og fulgt op og lige blev vist rundt, så hun havde helt styr på toilet og bar og dansegulv. Ja. Og det sidste, hun sagde, da hun gik, det var, tak for i aften, vi ses igen. Ja. Og det er de bedste ord, vi kan høre. Ja. Og årsagen til, at det er sådan her, altså det er jo fordi, at dengang jeg startede Karma-klubben for 14 år siden snart, der stod jeg i døren og bød velkommen til alle. Hvis der var nogen, der var sådan, hvor er toilettet, hvor er dansegulvet, så løb jeg afsted med folk. Og nu har vi jo 7 Karma-klubber og fester. Altså mange fester hver måned, og man kan heldigvis ikke klone folk endnu. Så der er alle de her fantastiske mennesker til at tage sig så godt af jer gæster som overhovedet muligt. Og det, der er vigtigt, det er, at hvis du sidder derude og tænker, Gud, jeg kan egentlig godt lide at sådan sørge for at skabe gode rammer for mennesker. Og det der med altså, at være sådan lidt service-minded og have denne her, altså det lyder måske lidt højtravende, men det er en eller anden form for kærlighed til mennesker, som man skal besidde. Og hvis man har det inden i sig, hvis det løber i ens blod, at man på en eller anden måde simpelthen godt kan lide mennesker, og kan lide at skabe rammer for glæde. Og det er jo også sådan, altså man ved sgu aldrig, hvad folk er stået op til om morgenen, vel? Det gør man bare ikke. Altså vi moser jo alle sammen rundt på den her jord som små radiobiler, der bomber ind i hinanden, og vi støder panden mod livet og alt muligt. Og en god fest løser jo ikke nogen problemer, eller redder nogen liv eller noget. Men det giver altså en pause. Ja, det gør det. For alt det sure, fordi når man først kommer i karma, de der 4 timer eller 2, hvor meget man nu er der, så glemmer man faktisk lidt. Og så bliver man ladet op med glæde og god energi, og det er jo det handler om, og som frivillig, så er man en del af det. Ja. Så nu skal vi passe på tiden, Helle. Ja, men skal jeg prøve lige hurtigt at sige, som frivillig, så møder du typisk ind 7:15, og vi får hilst til hinanden, fordi vi er faktisk også ret glade for hinanden. Det er sådan lidt en familie, vi er blevet, i hvert fald hos mig i København. Det er de også, så vi skal sludre og lige lande, og så er vi ellers klar til at tage imod gæsterne. Og så er det jo nogen i indgangen, og der står man altså ikke i alle 4 timer. Der står man måske de første 1,5 times tid. Det er vigtigt at byde velkommen. København, der er garderobepigerne søde til at holde øje med, om der kommer nogen, der skal ind senere. Jeg ved ikke lige, hvordan det er de andre steder, men så går alle vi frivillige op, og så er det, at vi danser rundt, og vi sådan ser, har folk det godt, og vi snakker med dem, spørger om det første gang, eller om der er noget, vi kan gøre bedre for dem, om der er musikønsker. Og ja, det gjorde du sidste gang, det der med at gå rundt og spørge folk, om der er noget musik, de gerne vil høre. Det er også vi det lader en seddel ud. Ja. Og så kommer de til frivillige. Ja. Og så vil jeg også sige, at jeg synes, altså det synes jeg selv, vi er i Karma-klubben, at hvis de frivillige har nogle idéer til et eller andet, så er vi sådan meget, ja. Altså, så man kan også, hvis man har idéer til at forbedre konceptet, og tænker, nå, men kunne man lave et eller andet samarbejde med min arbejdsplads, eller altså alt muligt. Altså, kom med det. Vores mission, det er jo at få spredt noget glæde via fester rundt om i landet. Ja. Undskyld, jeg afbrød. Og så skal man være villig til, nogle gange, så starter vi lidt før, fordi der er spisning. Der må man meget gerne lige komme og være med at hænge en ballon op, eller lægge en dug på, eller et eller andet. Men det er også meget hyggeligt. Ja. Og så klokken 22:30, det tror jeg er generelt for hele landet, der er Halleluja, hvor alle de frivillige stiller sig op og danser, og gæsterne de har en fed fest sammen med os. Og der vil jeg gerne lige sige, at hvis man af en eller anden grund ikke bryder sig om at stille sig op og danse, når man er frivillig, så behøver man altså ikke det. Medmindre man er i København, hvor Helle hun er meget skræm. Ej, det er okay. Vi forstår det godt. Jo, det er. Nej, men det er sådan nogle små traditioner, vi har. Men altså, hvis der er, at man ikke lige, det er ikke lige af, altså, det er så fint, det gør ikke noget. Men det sjove er, at folk bliver jo sådan lidt, de bliver rullet lidt ind i det alligevel, ikke? Ja, det gør de. Så
meget sjovt. Ikke imod. Nej. Men det handler ikke om, hvor gammel du er, eller din tøjstil, eller om du er single, eller hvad det handler om. Har du kærligheden til mennesker? Har du kærligheden til musik og dans? Der er ikke noget fysisk tungt. Der kan godt være et bord, man lige skal rykke på, men så tager de stærkest det. Ja. Vi er rigtig gode til at supplere hinanden. Der kan også være dem, der måske ikke synes, det er det fedeste at stå i indgangen, men meget hellere vil være på dansegulvet. Men vi gør jo det, som vi er bedst til. Ja. Så, men er der nogle spørgsmål, tror du? Det ved jeg ikke, men jeg tænkte, hvis jeg nu tjekker spørgsmål, og så bytter jeg plads så med Alex. Så bytter du plads med Alex. Alex. Så nu, klik, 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 skifter vi. Ja. Det er så her, det kommer frem, hvor vi er så skræf. Velkommen til Alex. Hej med jer derude. Jeg blev præsenteret tidligere, og jeg skal forsøge at samle lidt om, hvem jeg er nu her som kammerfrivillig, og hvordan kom jeg ind i det. Og det kan jeg jo starte med. Og jeg har været gæst i kammerklubben i en del år, inde på frivillig i kammerklubben, og jeg blev rekrutteret af Helle, lige da vi måtte igen her efter corona. Og så sådan en lille smule det åbenlyse, jeg kan godt lide at danse. Og jeg synes, det er det fede, og jeg har en fest, når jeg har nået at danse. Og det plejer smidt. Og så spurgte Helle, hey, kunne du ikke tænke dig at være kammerfrivillig? Jo, det gider jeg godt. Jeg tænkte ikke så længe over det, sådan op til 30 sekunder, tror jeg. Så det gider jeg godt. Og det kan jeg jo åbenlyst godt lide, fordi jeg dukker op ret ofte. Og så det her med at være frivillig i karmaklubben, der er forskellige ting, som man kan sige, man skal. Og det som jeg, hvis jeg selv kan beskrive det, så altså, vi er med som værter. Det er lidt sådan, og det er os, der har inviteret til fest. Og det er en dansefest, hvor vi danser og har en fest. Og dans, musik og glade mennesker, det bliver man glad i. Og det skal vi alle sammen have noget mere af. Som frivillig skal man skrue lidt op for sig selv, hvor man er sådan lidt mere initiativrig og glad og smilende, og lige tager lidt mere initiativ, end man måske lige ville pleje at gøre til en fest. Men altså, hvis du havde fest derhjemme, så ville du gerne sørge for, at dine gæster har det godt og sjovt og har en god fest. Så det er ligesom skrue lidt op for det. Så stadig holde fast i sig, altså i sig selv, og ikke så ikke det bliver overgivet. Som frivillig i karmaklubben, så det er åbenlyst godt, hvis man godt kan lide at danse, fordi det smitter. Og det her med, hvad man skal gøre, være medvært, og ligesom for de her fire timer sådan sætte sig lidt ud over sig selv og samtidig have sig selv med. Og sådan, vi skal have øjnene rundt omkring alle steder for at sådan sikre os, at vores gæster, de bare har det rigtig godt. Ja. Så, og det er så også der, hvor at vi går hen og siger, har du lyst til at danse, eller vil du bare sidde her og kigge på? Fordi selvfølgelig må man også godt sidde og kigge. Men vi skal sådan lige have et øje på, at alle har det godt, og det er bedst for os, når vi inde hos os, hos den skrabe i København, der går vi jo ned og står ved udgangen, når folk går hjem, i hvert fald den sidste halve time. For vi vil rigtig gerne ønske folk god tur hjem, og tak for i aften, og så også spørge, om de har haft en god fest, og ja igen, om der er noget, vi kan gøre bedre, og det bedste, de kan sige til os, det er, at vi ses igen. Ja. Så ved vi i hvert fald, at vi har gjort det, vi kunne. Ja, altså, hvis folk går sådan noget gladere hjem, end da de kom. Altså, det kan også være, at de var glade, da de kom. Det er skide godt. Altså, men altså, så de har lyst til at komme igen. Og de har bobler i kroppen, når de kommer hjem. Og det har jeg altid. Og det er lidt svært at falde i søvn. Ja. Fordi der er sådan lidt bobler i kroppen og glæde. Og ja. Og som sagt, så er man jo ikke som frivillig. I er jo ikke forpligtet til x antal gange om året. Det er jo fuldstændig, hvad man har lyst til. Men de har lyst til meget. Ja. Ja. Vi er lidt afhængige. Det er hyggeligt. Ja. Og glæden i at glæde andre, glæder jo også en selv. Ja, ja så det at gøre noget for andre er jo, det er sådan en gammel traver, at gøre noget for andre, gøre noget for sig selv. Ja. Og hvis man tænker,
dans, musik, alkohol, har jeg mod på det? Du er ikke dørmand, du er ikke vagtmand, og vi har aldrig fulde gæster hos os i hvert fald, så vi har ikke uro og ballade, så der er ikke... Men man får drinks. Der er nogen, der tror, at det er alkoholfrit, det er det. Nej, det er det ikke. Man kan sagtens få, og Lone tror også, at man ikke danser på bartæer. Jamen, altså det der med, man kan sige, der, for at præcisere altså det er en dansefest. Kom, dans og vær glad. Yeah. Og det er det, vi skal prøve at hjælpe mennesker med at komme og gøre. Klokken 20 til klokken 24, og så kommer hjem. Og forhåbentlig er rigtig glad og haft en super fed aften. Og ja, altså nogle folk drikker sig lidt fulde. Det er fint. Meget få er lidt mere end lidt fulde. Det er fint. Og der er aldrig noget bøvl eller blad. Altså det er... Du kommer ikke ud i situationer. Nej, så, altså vi kan jo selvfølgelig ikke sige aldrig, men det er ikke det. Så hvis du sidder og tænker, jeg kunne godt tænke mig at blive frivillig, så skal du bare kunne smile og turde snakke med folk. Ja. Og så står Lone her. Jeg tror, det er Lones tur igen. Ja, jeg vil bare lige sige, I kan sagtens blive sådan. Vi vinker bare og siger, hej, tak fordi I kiggede med. Vi glæder os til at se jer. Ha' det godt.